De Forenede Nationer, eller FN, er en sammenslutning af alle lande i verden, som på en eller anden måde laver et forpligtende fællesskab om at prøve at gøre verden et bedre sted. I 2015 udviklede FN verdensmålene, som var et forsøg på at få verden et bedre sted hen inden 2030. Nu er der så gået 8 år, det vil sige, at vi er halvvejs i projektet om verdensmålene og forsøget på at se, om vi kan få verden et bedre sted hen. Og desværre ser det ud som om, at det går virkelig dårligt for verden i øjeblikket. Vi kommer ikke i mål med de her verdensmål. Klimakriser, sult, katastrofer og krig gør det svære, at det er svært i øjeblikket at være en del af verden. Så derfor er det vigtigere end nogensinde, at vi her i privilegerede Danmark er bevidst om, at verden har det svært, og vi kæmper for at prøve at gøre verden bedre. På vores skole arbejder vi med verdensmål, og på temadagen har vi lavet Lego om verdensmålene, så når du går forbi søjlerne, så prøv at se, om du kan regne ud, hvilket verdensmål der er blevet bygget i Lego.